Og der er jo virkelig mange, som gør en fest ud af det. Festligt påklædte. Vi har set en del sjove hatte hernede i startområdet. Og det er jo også en måde ligesom at tage lidt af brøden af nervøsiteten, måske nerverne, inden at skulle ud på så lang en tur som motionsløber. For det er klart, at det er en stor udfordring for den enkelte, der skal igennem de her godt 42 kilometer. Og jeg synes også, at man har kunne fornemme sådan en vis spænding. Der har ikke sådan været den mest friske stemning hernede i målområdet. Folk har været sådan lidt angste. Man har faktisk kunne se panikken i grandvoksne mænd hernede i startområdet. Men der er selvfølgelig også andre, som tager det med et smil og forsøger at bevare det gode humør, inden at turen går i gang. Så er der ingen tvivl om, at vi får flere smil at se, når de først kommer over målstregen om nogle timer, de her løbere. Det er klart, at man har sådan en blanding både af forventningsglæde og spænding i maven, men man er også lidt angst sådan, når man står på startstregen, fordi man ved, at det kommer jo til at gøre ondt. Man kommer ikke igennem et maratonløb, uden at det kommer til at gøre lidt ondt på et tidspunkt. Så det er både sådan en forventningsglæde og en angst og en spænding, der er i maven hos løberne, når de står på startstregen. Der er en personlig sejr i at gennemføre et maraton, og det er ligegyldigt, hvad sluttiden lyder på. Så er det en stor triumf for den enkelte at få gennemført og komme i mål. Ja, for det er jo en lang periode, der ligger med forudgående træning inden sådan et maraton for den almindelige motionist. I hvert fald, hvis man skal gøre sådan noget her efter forskrifterne. Ja, det er ikke bare noget, man finder ud af et par uger før, nu vil jeg løbe et maratonløb. Det kræver planlægning, og det kræver, at man får sammensat et træningsprogram, som gør, at man kan gennemføre det mål, som man sætter op for sig selv. En melding ude fra 10 km mærket på ruten siger, at der faktisk er dansk i spidsen for løbet nu. Det er Sten Walter, som ligger helt i spidsen. Han rundede de 10 km i en tid, der hedder 32 minutter og 40 sekunder. Og satte allerede paceren efter 4 kilometer. Han har i øvrigt, Sten Walter, omkring 100 meter ned til irske Allan O'Shea. Så det tegner da i hvert fald rigtig positivt i forhold til de danske chancer i løbet her. Det gør det, og han med en 10 km tid på 32,40, der ligger han til en sluttid på 2:17:50. Og det er jo denne her EM-kvalifikation, som han løber efter, Sten Walter. Og der passer det sådan set meget godt. 2 timer og 17 minutter er EM-kvalifikationskravet for Sten Walter, hvis han skal med til EM i Barcelona. Så nu må vi sidde og holde lidt øje med stopuret og krydse fingre for Sten Walter. Det bliver rigtig spændende at følge, fordi han er godt nok lige lidt bagud i forhold til tidsskemaet, men det er ikke urealistisk at nå de 2:17 endnu. Og 2:17 er jo A-kravet. Der er også et B-krav, men der er en anden løber, Jesper Favrskov, som er kommet med på B-kravet, så derfor skal Sten Walter ned og løbe det danske A-krav for at blive udtaget til EM. Men trods alt lidt kritisk, at haren allerede er blevet sat efter 4 km. Det er selvfølgelig stærkt af Sten Walter, men alligevel kan det vel gå hen og blive et problem for ham senere. Ja, det undrer mig lidt, at haren allerede er væk efter 4 km. Det tror jeg ikke lige var med i planen. Men det er lige en psykologisk barriere, han skal overvinde, og så må han kæmpe med sig selv derude. Men det gør selvfølgelig lige, at man skal finde en ny måde at løbe sit løb på, når man er alene i front, end hvis man havde løbet i en gruppe og med en hare. Men det skal han nok klare, Sten Walter. Han er vant til udfordringer, så den her udfordring skal han nok også klare sig igennem. Så det vil sige, for lige at summere op her, hvor de første løbere har rundet 10 km-mærket, så har vi i front hos herrerne danske Sten Walter, og hos kvinderne, som vi ser i billedet her, amerikanske Colleen Deroig. Så 2 af favoritterne, som lægger sig i front, og nu var du inde på det med det mentale. Det er jo selvfølgelig også ikke bare nogle mennesker, som er bomstærke i benene, men som også er bomstærke i hovedet, for at de kan løbe de her konstant gode tider. Altså et maratonløb, det er i hvert fald halvdelen af det i hovedet og halvdelen af det i benene. Man kæmper utrolig meget med sine tanker undervejs, og det er rigtig vigtigt, at man bevarer en positiv stemning i sit indre hele vejen igennem. Det nytter ikke noget, at man begynder at pive undervejs og begynder at sige, det her er også for hårdt og
der bliver man ligesom nødt til at prøve at få de positive tanker frem. Her ser vi, at Steen Walter netop nu har passeret halvmaratonet, og det er nederst i billedet venstre side, at vi ser STWA står der 21,15 kilometer, og det er efter omkring en time og 10 minutters løb. Og det vil sige en sluttid omkring de 2:20, hvis ellers at han holder den. Så han er tilsyneladende gået lidt ned i kadence, Steen Walter, i forhold til hvad vi så tidligere. For de 2 timer og 17 minutter er jo den tid, han gerne skal nå ind under, hvis han skal sikre det her kvalifikationskrav. Det kan gå hen og blive lidt vanskeligt at sikre kvalifikationskrav på 1:17. Men det er der ikke noget at sige til, når det er, at han har mistet haren undervejs. Men det, som jeg håber, det er, at Steen han har kunne ændre sin taktik i hovedet undervejs. Og netop sige, jamen nu er det målet at vinde Københavns Marathon. Målet er at få en rigtig positiv oplevelse i Københavns Marathon. Han kan selvfølgelig stadigvæk nå at gøre det, hvis han får en hurtigere anden halvmarathon end den første halve maraton, men det går hen og bliver svært, når han ligger alene. Så Steen Walter halvvejs i løbet i en tid, som bliver lige på grænsen af kvalifikationstiden i forhold til at sikre sig kvalifikation til EM. Der skal han løbe 2 timer og 17 minutter. Han har brugt omkring 1 time og 10 minutter på den første halvdel af løbet, så det ser vanskeligt ud. Til gengæld i hvert fald i en givtig position i forhold til, at vi måske kan få dansk sejr. Steen Walter lå længe og kæmpede med Allan O'Shea, men har altså trukket fra nu. Og de meldinger, vi har ude for ruten, siger også, at vi også har dansk på andenpladsen. Mikkel Kleis fra AGF i hælene på Steen Walter fra Sparta. Og for lige at samle op hos kvinderne, som også er ved at være halvvejs i løbet, så heller ingen store overraskelser der. Colleen DeRoik, den amerikanske stor favorit i spidsen hos kvinderne, og i hælene af hende Annemette Aagaard fra Sparta, danske Annemette Aagaard, som også jagter en EM-kvalifikationstid. Og hende har vi endnu ikke fået nogen tider på, men Annemette Aagaard, hun skal altså ned af løbe under 2 timer og 36 minutter for at runde den der EM-kvalifikationsgrænse. Så afhængig af, hvor langt hun er fra Colleen DeRoik, så skal hun gerne løbe på omkring de der 1:18 halvvejs i løbet. Så det bliver spændende at se, når vi får nogle billeder ude fra ruten, og vi kan sammenligne med tiderne, hvornår Annemette Aagaard hun runder det punkt. Mikkel Kleis og Allan O'Shea ligger omkring 50 sekunder efter Steen Walter. De to løber sammen. Nu får vi her et billede over ude fra ruten, og så kan det godt være, at de har 50 sekunder op, men det, at de ligesom kan trække hinanden og opmuntre hinanden lidt, giver uden tvivl en fordel i forhold til Steen Walter, der ligger helt alene og skal trække læse selv ude i front. Det er helt klart, at de ligger i en gunstig position nu i forhold til Steen Walter, at de ligger sammen. De kan ligge sådan og kæmpe sammen om at nå op mod Steen Walter. Men lad os nu se, om Steen hans sådan løbeerfaring ikke gør, at han nok skal holde dem fra sig. Men spændende er det også at se, hvad Mikkel Kleis han kan gøre. Han havde jo netop en debut på 2:21.49, så det er rigtig spændende at se, hvordan han klarer sig her i dag, og man kan bryde den magiske 2:20-grænse. Her er vi lidt længere nede i feltet, hvor det selvfølgelig så småt begynder at gøre lidt ondt i benene. Nede i denne her del af feltet har de jo løbet de der 15 kilometer efterhånden. Og så kan man godt få lidt ømme slinger derude. Men der er noget af det vigtigste, det er simpelthen, at man bliver ved med at tænke positivt,
Og noget af det vigtigste, man kan gøre, det er faktisk at tænke på nogle af de succesture, som man har haft til træning. Prøv at tænke på, hvad var det for en tur, hvor jeg virkelig havde det godt. Og så kan man også hele tiden tænke på, hvad det vil være for en personlig succes for en selv at gennemføre det her maratonløb. Og så ikke mindst skal man lade sig inspirere af omgivelserne til at komme videre frem gennem løbet.